så er vi kommet til et trækoleri, hvor man laver trækul. Og de er i øjeblikket ved at lukke en mile. Og nu skal den så stå og få gasse her i nogle dage, inden at det bliver til trækul. Der er rygning for busto. Ja, langt. Eller helt ude i skoven. Ja, det er helt ude i skoven. Kejser Jan. De er ved at lukke milen deroppe, Jan. Zellen des Holzes mit großen Augen, Kappillarzellen. Das sind Zellen mit Wasserfließen, die aus der Hoch hoch. Die bleiben beim Verkohlen im Holz stehen. Und die hüpfen in die Starkesseln, in die Glocken, in ihre Potten, in die Zwiebelwerken oder in die Erdmalern, bei dem Holz alle Bestandteile zogen. Så bliver den løst op, og så bliver den kørt ind til et transportvandsområde. Man brænder lertøj på, Ja. når vi har lavet... Ja, det er jo noget, der skal fordampe uden at brænde. Jamen, det er en mile jo. Ja. Det er mileprincippet, det der. Nu er sådan en fra foråret til vinter til vinter. Og her er Jan ved at overveje, om han skal søge job her som kulsviger. Eller han faktisk skal købe hytten. Han er ved at nærstudere boligforholdene. Og vi er meget spændt på udfaldet af hans meget nøje gennemgang af lejligheden. Vi regner med, at han vil have, at vi pakker den sammen og tager den med hjem. Nu er han i gang med en fotosession her, kan jeg se. Og nu får vi det uddybende resultat, tror jeg.